Hej og velkommen til min første episode af Euro Truck Simulator fra 0 til vognmand. Første jeg starter med, vi skal starte med, det er at få gang i en ny karriere. Som se, så har jeg allerede jeg har spillet forholdsvis meget, men jeg har spillet med alle mulige former for assist og sådan noget der, så jeg håber lidt på, at vi kan bruge den her episoder på at lære mig at køre truck igennem en Euro Truck Simulator. Og når de nye coaches de kommer, så starter vi også med det. Men først lad os skifte karriere og vælge en ny profil. Det første man skal gøre, når man kommer ind her i en ny karriere, det er simpelthen at vælge et billede til dig selv, og jeg har valgt et navn. Og her vælger vi sådan set bare at bruge vores YouTube-kanal. Så truck start DK bliver navnet lige så snart jeg er færdig med at kunne taste ind. Sådan, og så skal vi bare lige have valgt et profilbillede, og der er del med mange at vælge det. Så jeg prøver at finde et, der ligner mig sådan nogenlunde, uden at gøre det helt dårligt. Jeg kan sige så meget, at jeg synes, der er rigtig mange sjove, underlige billeder iblandt, og jeg ved faktisk ikke rigtigt, om nogle af dem er de her, deres medarbejdere, der har været inde. Hvis det er det tilfælde, så har de nogle gode medarbejdere, synes jeg. Men jeg tror faktisk lidt, at vi fandt et billede heroppe, som passer os meget godt, så det vælger vi at gå med. Igen, 1 km, niveau 0, nybegynder, sproget er på dansk, og vi har det synkroniseret med vores Steam Cloud. Så lad os gå ind og se i mods. På min gamle og mest ting på, der har jeg 16 mods på. Alle mulige forskellige på, men jeg starter med realistisk AI Traffic Pack, det synes jeg også er rigtig god. Og så tager vi Traffic Megapack Trailers og ved nogle animated LED Windows Lights. Vi skal jo have customiseret vores trucks, jeg synes de er fede, de her ro. Så er vi lidt længere ned, så vi kan se, at jeg har mange forskellige mods, som jeg kan prøve. Vi tager vores TomTom navigations voice pack, så vi kan få vores navigation på dansk. Det giver lige lidt ekstra ting ved det. Så har vi vores Realistic Brutal Graphics and Weather. Det gør bare, at det bliver lidt sjovere at køre regn. Der vælger så vores gas stations rigtige og firmaer, de rigtige firmaer og få sat ind. Det kan godt være, at vi laver dem om senere. Det ved jeg sgu ikke. Det må vi lige se på. Og så kigger jeg længere ned i de her mods, jeg har. Jeg bruger ikke alle modsene. Jeg har nogle mods fra et VTC, jeg har kørt. JVN, så et shout-out til dem, og shout-out til Basse. Han har været rigtig god til at hjælpe mig, da det har kørt. Men jeg kører ikke så meget for dem længere, og den her episode er sådan set bare start fra starten af. Men jeg får lige kigget lidt længere ned og se, om der var nogen ekstra, vi skal bruge. Og igen, de her kan jo blive ændret hen ad vejen. Jeg kan se, at jeg har noget Truck Accessory Pack, jeg har noget True Mirror FOV, det tog vi på. Jeg ved faktisk ikke helt hvorfor, men det gjorde vi. Og igen, den her Big Traffic Pack, jamen jeg tror faktisk lidt på, at fordi vi har taget Realistic AI Traffic Pack på, at så er den lidt ikke nødvendig. Men igen, det her var et skins, så det går vi prøve på senere. Men det her, det er lige det, vi starter med, og så ser vi kommer på. Så vi trykker bekræft, og så vil jeg egentlig godt tilslutte mig World of Trucks, men ja, jeg kan sgu ikke huske hverken mit profil eller adgangskode navn eller noget som helst, så det bliver senere. Det bliver på et andet tidspunkt. Så får jeg det sat op, så vi også kan køre de events, der nu eventuelt skulle komme derfra. Men ja, som I kan se, helt ny, frisk profil, og så er der vel ikke meget andet at gøre, end at gå i gang med at starte vores karriere.
inden vi skulle lige komme i gang, så skulle jeg lige sætte alt det her op, men det har vi så valgt at droppe lidt, fordi at... A few minutes later, a few minutes later, a few minutes later. Nå, vi har så været inde og sat det hele op, og vi er klar til at køre. Så det er sådan set bare i gang og afsted. Nå, jeg prøvede som sagt at se, om jeg kunne få min gear til at virke ordentligt. Sådan så jeg bare havde ægte automatgear. Eller simpelt, jeg kan sgu ikke lige huske, hvad det var. Men det kunne jeg ikke rigtig få til at virke, så hver eneste gang jeg satte den op i gear, så så sådan set bare tilbage neutral igen. Så jeg har valgt at køre med sekvental gear. Det må jeg sgu lige... Det kan jeg sgu ikke udtale. Så jeg bruger min paddlespray på mit motorret til at skifte med. Og det skulle jeg lige lidt tilvænning til. Her har vi så lastbilen, og her er så grund til, at jeg er nødt til, hvis jeg skal se til højre og venstre, så er jeg nødt til at gå ud i det her sådan, så videre, det kamera. Af en eller anden mærkelig grund, så kan jeg ikke gøre det inden fra kabinen af, så, men det er fint nok, så får vi også lige set trailer og lastbilen lidt. Som sagt, det er den første lastbil, vi har valgt. Og ja, jeg tror, vi holder os til Scania-modeller under den her sådan, playthrough. Men stadig er vi, og vi er i København, hvis folk er i tvivl om det. Så det er jo sådan set bare at komme ud af. Mens jeg kører her, så lægger jeg mærke til nogle få enkelte ting, som irriterer mig, men det får vi rettet op på lidt senere hen. Det ved jeg, vi gør. Nå, men hvorfor har jeg lavet den her serie, og hvorfor er det lige specielt at se med på hos mig i forhold til alle de her hundredvis af andre folk, der gør det? Jo, meningen med den her serie er, at jeg gerne vil gå fra at køre med alle mulige former for assist på. Lige nu kører vi med smart gearskift og alle de her ting, og vi kører med automatisk retarder og automatisk motorbremser og sådan noget der. Så alle de her ting skal vi prøve sådan lige så langsomt at tage fra, så jeg kan blive bedre. Og samtidig så vil jeg også gerne være med til at vise jer vejen til, hvordan jeg kan få lavet et Moza R3 om til at bruge deres store truck wheel, og samtidig også måske gå ind og få købt en af deres gearstanger, eller gearadapter, så vi på den måde kan lære at køre med gear. Men indtil videre, så må vi lige lære at nøjes med de ting, vi har. Jeg er faktisk ret sikker på, at jeg har nogle enkelte ting, vi kan bruge, men sådan det. Vores første lastbilforhandler her i København, det er en Iveco. Ikke en lastbil, vi er sådan yderligere interesseret i at købe fra eller noget som helst. Så. Men jeg har også nogle få enkelste overlays, jeg bruger, som I kan se op i venstre hjørne, så kan I se, der står noget. Det er måske svært at se. Men jeg har min Truckee-app. Den hjælper mig med at finde ud af, hvor langt der er til min destination. Og hvor lang tid, hvor mange minutter det tager for mig at komme derfra. Så. Men ja, vi bliver ved. Og så vidt jeg kan huske, så er vores første levering, det er ude ved Fisketorvet. Vi kører med koncentreret juice. Og allerede her, nu kommer I lidt at se, kan jeg se, at jeg har en enkelt issue med mit rat. Det viser sig, at når jeg drejer på rattet, så drejer jeg rattet inde i spillet ikke rigtig med, så når jeg har min i 45 grader, så er den i, altså ja, måske en 20 et eller andet. Så det vil jeg godt have ændret, og som I kan se, og som jeg vil vise jer her, at jeg ikke er særlig dygtig, så har jeg jo faktisk allerede været forbi det sted, hvor man skal ændre det. Men nu kan jeg så se, at alle de her ting, jeg har prøvet at ændre, så det kunne blive et federe ting. Det er lidt sikker på. Vi er inde i grænsefladen. Der kan jeg sige, at der er det heller ikke. Vi skal tilbage i kontrolindstillinger. Men vi er inde og få ting, at alt er, som det skal være. Spilindstillinger? Nej, der er jeg ret sikker på, at det heller ikke er. Her kan I se, at jeg har valgt min gearcache til at være sekventielt.
og økonomitestland. Jeg har valgt at køre med hviletidsbestemmelser og træthedssimulatoren, så det har vi ikke taget fra endnu. Det skal nok blive spændende, om vi på et tidspunkt bliver så trætte, og det kommer til at koste os sådan ting. Men her finder vi så graderne, som rettet i førerhuset synligt skal dreje. Og da jeg ved, at mit Mosa Truck Hub, det er sat op til at være 1800 grader, så vil jeg gerne sætte det til 1800, men jeg har kun sat den på 1810 grader. Så jeg tænker, det går nok. Må ikke, jeg kan overleve med det. Og nej, jeg trykker ikke 0 til tilstand. Jeg kæmper faktisk tilbage igen. Nu kan jeg så se, at mit ret, det drejer nogenlunde samme grader som rettet ind i kabinen. Men ja, vi skal videre, og vi har et mindre højre sving her, og så er vi næsten over ved vores destination. Igen, det er sjovt at køre rundt herinde i København. Der er nogle enkelte steder, der faktisk er meget godt vist ud. Som sagt, vi er på vej ned til Fisketorvet, og det ligner umenneskeligt meget Fisketorvet, vi kommer ned til. Plus jeg kan se, der er den der mærkelige ejendom ude til venstre, som jeg ikke lige kan huske, hvad hedder, men den har også et eller andet sjovt navn. Men ja, det ligner pænt meget, at vi kører rundt ind i København. Her var vi faktisk lige ved at køre forkert, så det var meget godt, at vi lige holdt på. Og nej, vi skal ikke ned i kælderen, vi skal op bagved for at aflevere vores juice. Og det er vi også lige ved at køre forkert, for vi kommer til næsten at skulle til at dreje første gang. Det skulle vi ikke. Vi skal lige lidt længere hen. Det var fedt, hvis det her det var et sted, hvor man kunne rasle. Så. Men ICA Supermarkets. Jeg tror faktisk, jeg havde valgt rigtig firevær, men det virker ikke som om, jeg har det helt rigtige på. Men igen, det får jeg ændret hen ad vejen, så at det ligner, at vi har de rigtige ting. En anden ting, som også passer meget godt til min måde at køre på, og hvor man virkelig ikke kan se, at jeg bare ikke kører rigtig meget lastbil, det er, at nu kommer vi endelig frem. Og her har jeg sat mig endnu en challenge til mig selv. Jeg vil forhåbentlig altid bruge den her op. Men læg mærke til traileren nok i venstre side. Den får vi så lige skrabet godt og grundigt op her. Ja, det bliver vormand sikkert, som vi kører for sikkert rigtig glad for. Men ja, vi har fundet ud af, hvor vi skal ind og parkere. Og jeg har jo valgt det bedste sted, så lad os se, om vi ikke kan få den ind i første hug. Jeg tror det ikke. Eller, jeg ved, jeg ikke gør det. Så. Igen. Jeg vil helst gerne bare bruge, min sidespejl til det. Men det skal jeg ikke igen. Jeg kommer alt for langt over mod. Er det venstre eller højre? Det er højre. Kommer alt for langt over mod højre. Og faktisk ved at tage den pæler eller betonting der. Så vi kører lidt længere frem og ser, om vi kan få lidt mere drej på. Igen, det her det bliver sjovere, når vi får de så store truck wheel og skulle dreje rundt på det. Så her tænker vi, yep, jeg tror jeg har den. Vi får rettet op. Det ligner pænt meget godt, vi har den. Jeg tænker, jeg skal bare lige ind. Hvor svært kan det være? Stille og roligt. Så tror jeg næsten, vi har den. Og der tror jeg faktisk, det går galt. Igen. Nu er vi bare for langt over mod venstre. Så hvad gør vi? Vi kører lidt længere frem igen. Det vi venter på, det er, at den her sådan, boks, vi skal ind og parkere i, den bliver grøn, fordi så er det lykkes. Jeg er ret sikker på, at vi også fik bakket ind i båden her nu. Det er lige meget. Alt sammen skal være for at kunne lære at køre den her truck. Jeg starter også med at dreje forkert på rattet, kan jeg se, så det er jo smooth.
ordentligt udsving på. Og så tror jeg faktisk næsten, vi lige er den. Der var den. Igen, vi holder jo helt af helvede til med den, så jeg prøvede at rette det lidt op, hvilket så risikerer. Jeg tror faktisk, vi kører ind i porten igen. Sådan det. Vi er på plads, og et styks koncentreret juice er afleveret nede i varemodtagelsen i fisketåret. Første levering gjort, og det har skaffet for os 48 XP, så vi er på vej. Så skal vi finde ud af, hvad firmaet skal hedde, og hvilke logos skal have. Og igen, der er en del forskellige logos, man kan vælge. Jeg kunne egentlig godt tænke mig måske, at vi havde valgt et logo, der... et logo, der viste, altså vi også lidt kan bruge vores... vi også kan forme vores truck lidt efter. Men først skal vi have trucknavnet. Jeg tror, vi starter med at kalde det for TR, for Truck Start. Og så kører APS. Ja, så ligger lige også, der står Traps. Så det er meget godt. Og så vælger jeg at skyde flammen der. Det er fint nok. Bang! Første levering klar, og vi har fået vores garage. Det er vores hovedkvarter. Det ligner noget lort, men det får vi også gjort bedre hen ad vejen. Som sagt, det er et sted at starte, og det er her, vi kan parkere, så vi har en lastbil, når vi får købt en lastbil. Så de næste held og lykke, så tak for at I gad at kigge med, og jeg håber, I gider at kigge med til næste gang, vi er ude og kigge på det. Husk at subscribe og like.